Jamen, jeg startede jo i skole som alle andre, og var glad og havde en positiv indstilling, og glædede mig til at komme i gang med noget nyt. Få nogle nye venner, og det var jo, alt var jo sådan set, som det skulle være, et langt stykke hen ad vejen. Ja, jeg var glad, og jeg trives i både børnehaveklasse og første klasse og anden klasse. Og fik mange gode venner, og havde det godt, var glad. Havde mod på livet mest af alt. Troede på, at skolen ville mig noget godt, og at jeg kunne få noget positivt ud af det. Men ja, det skete ikke helt, som jeg havde forventet i hvert fald. Ja, jeg havde jo en god veninde. Bedste veninde var det jo. Og vi var meget ens, hende og jeg. Hun havde heller ikke sin far, ligesom jeg ikke har haft min far. Så vi fandt sammen på det grundlag, og det var egentlig meget naturligt for os. Ja, man kan vel sige, at vi havde samme grundkonflikt. Altså det var derfor, vi mødtes, og vi havde det samme savn, og vi kunne spejle os i hinanden på en eller anden måde. Og ja, hvad skete der så? Så skulle jeg bare ikke være en del af fællesskabet mere, synes hun. Og hvad der lige gjorde, at hun ændrede mening, det aner jeg ikke. Det grubler jeg stadig over den dag i dag. Hvad det er, der kan gå en 9-årig pige på ved en anden pige, som man har været bedste veninder med. Ja, så jeg gik fra at være en populær pige og en vellidt pige og en dygtig pige til bare at være udenfor, alene, fuldstændig forladt, uden venner, uden støtte nogen steder fra. Altså skolen gik fra at være et dejligt sted til at være et sted, jeg bare hadede. Ja. Det var det. Det var sådan lidt mit hjem. Sådan et tilflugtssted på en eller anden rar måde. Men nu var det bare et sted, jeg skulle væk fra. Hurtigst muligt. Og jeg tror lidt, hvis helvede fandtes, jamen, så var det på den skole. Sådan havde jeg det lidt. Altså, og jeg har aldrig været... Jeg ved ikke, jeg har aldrig troet på Gud eller noget. Men lige der mistede jeg i hvert fald troen på, at der var noget godt nogle steder. At, ja, jeg følte mig bare forladt, altså fuldstændig. Ja. Hvad skete der? Jamen, alle vendte mig ryggen. De kunne ikke lide mig. Jeg var forkert. Jeg blev holdt udenfor. Jeg var anderledes. Jeg var anderledes, men... Altså... Ikke mere anderledes end alle andre. Vi kan jo ikke være ens. Det er da kedeligt. Så... Ja. Vi var en pigegruppe. På hvad? 4-5 piger. Og jamen en dag så besluttede hun sig for, at jeg var forkert. Og jeg kunne ikke være med længere. Og så gik det egentlig fra, at hun fik 4 piger til at vende sig mod mig, til at det var hele klassen og hele vores lærerteam. Altså lærerne greb ikke ind. Og det kan man måske også godt forstå, når der står 24 elever og peger af mig. Og jeg kun står en og peger af dem, jamen så, altså, det er flertallet lærerne tog efter. Jeg havde ikke så meget at skulle have sagt. Og jeg kunne bare sige ja.